Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en chili challenge, hvor vi skal prøve at smage på den her stærke chili. Ja, og det er sådan noget... Ja, det ved jeg ved ikke lige hvor det er fra. Så er der sådan noget Tabasco sauce. Og så har vi lige noget mælk. Jeg tror lige du skal lade det vente. Jeg tror det er nok med Tabasco der. Jeg tror lige du skal dreje den sådan her. Vi prøver lige lidt frem. Der kom noget ud. Er det fint det der? Det er fint. Yes. Okay, så det... Hun siger det er fint. Skal bare... Så synes jeg bare du skal smage det. Okay, hold dig lige for næsen. Okay. Så du ikke smage det lige så meget. Drik noget mælk. Jeg tror, jeg dør. Ej, det er stærkt. Er det meget stærkt? Så drik noget vand. Drik mælket. Drik mælket. Det hjælper jo ikke. Jo, det gør det så. Nej. Det plejer det at gøre. Nå, skal vi lige få lavet en outro? Ja. Det hun prøver at sige, det er tak fordi I så med den her video. Vi ses i næste video.